Altså, nu er jeg helt ny på den danske musikscene, og jeg har ikke dannet mig et sådan fuldstændigt visuelt udtryk endnu. Det har jeg stadig til gode. Men forhåbentlig vil det også ændre sig, ligesom mit musikalske udtryk vil ændre sig med tiden. Men noget, jeg rigtig gerne vil lave mere af, det er musikvideoer. Fordi jeg synes, det er en virkelig fed måde at fortolke sin musik på. Jeg kan godt lide musikvideoer, hvor der ikke nødvendigvis sker helt vildt meget handlingsmæssigt. Men hvor du sidder tilbage med en fornemmelse af, at der er blevet skabt en stemning med ret få midler. Og jeg har altid godt kunne lide Radioheads video til Street Spirit. Fordi der foregår bare ikke særlig meget. De leger rigtig meget med temposkift. Den er sort-hvid, ret simpelt i sit udtryk, og så er der også ret få personer med i. Men der er nogle sindssygt fede klip med glas, der smadres. Tom York, han smadrer noget glas, og en dreng, der løber og sådan. Det er bare mega fedt. Noget i en lidt anden boldgade, som jeg også synes er fedt, det er musikvideoer med et live setup. Som godt kan være ret kikset, hvis det ikke bliver gjort rigtigt. Men hvis det under de rigtige forhold, så kan det fungere virkelig godt, synes jeg. Med James Bay's Hope at the River, der er det bygget op omkring det her live setup. Fordi sangen også holder 100%, men fungerer det bare, men også fordi der er fokus på gode farver, og der er fede kameravinkler og en ret vild lysopsætning. Som gør det spændende at kigge på. Og jeg vil også jeg kunne helt sikkert godt finde på at bevæge mig ud i noget i den stil også, hvis jeg selv skulle være med i en video. Altså jeg vil sige, da jeg var barn, der kiggede jeg faktisk ikke på særlig meget musikvideoer. Det var mest musikken, jeg bare lyttede til. Men den interesse, der er steget, sådan efter jeg er blevet ældre, tror jeg. Men jeg har ikke rigtig interesseret mig så meget for det visuelle udtryk. Altså, har musikken tiltalt mig, så har jeg lyttet til det. Generelt har jeg altid været meget... jeg har altid fundet det rigtig interessant, hvis der har været noget leg med lys, eller objekter, glas, der smadres. Det synes jeg er mega fedt. Da jeg skulle lave videoen til min debutsingle, der skulle jeg jo på YouTube og finde nogle inspirationskilder. Og en af de videoer, jeg lå mig inspirere af, det var en video med en fyr, der hedder James Vincent McMorrow, og han sang Rising Water, hvor man får fortalt en historie mellem nogle mennesker, men historien bliver fortalt igennem dans og bevægelser. Det synes jeg var rigtig fint og ret rørende. Det tænkte jeg, det vil jeg også prøve at implementere i min første musikvideo. I musikvideoen er omgivelserne strand og et ret smukt naturligt lys. Og det synes jeg så mega fedt ud. Så det prøvede jeg også selv at få med. Og det lykkedes. Rent visuelt, mine kilder er meget, når en kunstner, jeg kender i forvejen, så går jeg ind og tjekker musikvideoen ud. Hvis de laver noget fedt musikalsk, så er der en tendens til, at de også laver en rigtig fed video. Så det er primært YouTube, jeg går ind og undersøger, hvad der ligger af fede ting. Men som sagt, har jeg stadig til gode at ligesom danne mit eget visuelle udtryk. Hvis der er et oplagt tema i en sang, det kan være vand, som går igen, hvor symbolet vand ligesom er gennemgående i sangen. Så tænker jeg jo straks i blå farver, og at der måske skal være noget blåt lys på scenen, eller hvis det skulle være en musikvideo, jeg lavede til den sang, så skulle der ske noget med noget vand. Altså for det første er det jo vigtigt, at de føler sig sikre som publikum, når jeg står deroppe. Og så at der er en let stemning, og at det hele er sådan lidt luftfyldt. Det er også rigtig meget sådan, jeg bruger min vokal, at der er plads i produktionerne.
både på indspilningen, men så der også er plads til at lave nogle ting live. Primært er det bare at få lavet en musikvideo, hvor der er nogle mennesker, der er rigtig gode til at få en til at se godt ud. Og mest af alt, at man er naturlig i videoen. Min musik er meget naturlig, og den... ja. Jeg tror, det er vigtigt for mig, at musikvideoen ikke går hen og bliver et kæmpe mega setup, hvor der sker alle mulige ting, hvis nummeret ikke er bygget op sådan. Så jeg håber, at jeg i fremtiden vil kunne lave nogle fede videoer, hvor det afspejler min sange så godt som muligt.